Hej, det er Mis fra TH Logos. Jeg vil lave en serie tutorials til CG Forum, og de tutorials jeg vil levere, det vil være til et program, som hedder Lightwave 3D. Så jeg vil starte med at lave en lille introduktion til, hvad Lightwave 3D er, uden at gå helt i detaljer med at gå ind i hver eneste knap, men give sådan lidt et overblik over, hvordan det hænger sammen, og hvorfor jeg har valgt Lightwave 3D. I tidernes morgen på Amiga udkom Lightwave 3D, og har så fulgt op af siden der, og udvidet. Og det er så kommet til både til PC selvfølgelig, og det findes også native til Mac. Så det er jo rart nok, når det er. Det har også været til computer som Silicon Graphics for eksempel, men de udvikler sig ikke længere dertil, når det er. Prismæssigt, så er der også en årsag til, at jeg har valgt Lightwave. Jeg har taget sådan lige en hurtig søgning på nettet, og hvis man kigger lidt på priser her, hvis man skal have en licens på et stykke 3D-software til at producere i, så man må det, så umiddelbart ser det her ud til, at et 3D Studio Max for eksempel koster 29.000. Et program som Maya koster også 29.000, ser det ud til, for sådan en normal produktionsversion. Lightwave koster 8.300. Så findes der et andet program, der hedder Softimars, 17.600, og så videre nedad. Så Lightwave ligger i sådan en god middelprisramme, der er til at komme til for, også for den private bruger. Selvfølgelig kræver det lidt at spare bøssen, når der er, men stadig det er lidt nemmere at spare 8.000 sammen, end det er at spare 29.000 sammen nok. Udover de her 3D-programmer, så findes der selvfølgelig også Blender, som også er et 3D-program under rivende udvikling. Men det jeg vil tage mig her på CG Forum, det er Lightwave. Jeg minimerer den her igen, og Lightwave er som et af de eneste programmer, jeg kender, et 3D-program, som faktisk består af to. Med det sagt, så fungerer det sådan, at Lightwave det er delt op. Det I ser her, det er selve det, der hedder layout. Det er her, man laver alt med sådan avanceret teksturering. Det er her, man laver alt lyssætning, alt kameraføring, alt animation og så videre. Indstillinger til det, der hedder rendering af sine billeder, altså til det endelige resultat. Det foregår her i Lightwave, eller i layout. Når man så skal modellere noget, så fungerer det i det, der hedder modeler, som hører hertil. Og der kan man gå op og klikke på sådan en lille knap heroppe, eller man kan starte det som et separat program. Jeg klikker bare herop, og så kommer man simpelthen over i modeler. Og det ligner så lidt det, man ser på så mange andre 3D-programmer igen, så nu bliver det sådan lidt mere velkendt i forhold til. En lille smule med layoutet her, det er, at hvis man ser heroppe fra, så er det vist fra toppen af. Kigger man hernede fra neden, så er det faktisk set bagfra. Det kan man undre sig lidt over, men det kommer der lidt en forklaring på. Og herover der er det så set fra højre af, når det er. Det heroppe, det er et perspektiv. Der kan man trække sin model rundt og se den fra alle vinkler, så man ligesom kan tjekke, hvordan ser det helt ud og så videre. Det vil jeg selvfølgelig vise et eksempel på, når det er. Grunden til, at jeg startede med at bruge Lightwave i sin tid, var, at jeg egentlig havde lavet 3D før i nogle forskellige andre programmer og så videre, blandt andet noget, der hedder TurboSilver. Det er en længere historie på Amigaen. Men det kom så ind i en anden version af Lightwave, og var ret betaget af den måde, som Lightwave fungerede på. Dels menumæssigt, men også når den renderede, og den skulle antialize ting og så videre, som det hedder. Hvor den finpudser kanter og så videre. Det gjorde den helt fantastisk i forhold til det TurboSilver Imagine, jeg kørte dengang. Og så synes jeg, at den måde, man lagde teksturer og overflader på, også virkede en helt del anderledes på det positive plan. Så jeg faldt lidt for Lightwave, og har så følt lidt op af. Og jeg har også kørt lidt 3D Studio Max, så jeg har kørt en anelse Softimars og så videre. Men Lightwave har altid været den, jeg er faldet tilbage på. Og prismæssigt har den så også lagt inden for et område, hvor jeg har kunne ligesom have råd til at få fat i den. Men nok om det. Hvis man kigger lidt på modeleren her, som sådan, så er det jo et separat program, men det betyder ikke, at den ikke kan snakke med layout-delen, når det er, som vi havde over på den anden side. For man vil opdage, hvis man kører Lightwave, eller man kører en demo-version af den, eller noget, så har man nede i sin taskbar, så har man sådan en lille ting, der hedder Hub. Og Hub, den går ind og snakker mellem modeler og layout. Så hvis man går ind og ændrer et eller andet heri, så vil den gå ind og flytte det over. Så man kan gå op her i hjørnet faktisk og sige, nu skal man skifte til layout, eller man skal sende ting til layout og andet.
Og går man så ind og ændrer noget i modellen, mens den er åben i layout, så vil man se, så ændrer de sig i layout via hubben, når det er. Interfacet her i Modeleren, det er sådan lidt fordelt. Lige nu er det standard view, når det er. Jeg har typisk nogle forskellige vinduer åbne, som jeg vælger, som jeg synes er smart, når det er. Det vil jeg prøve at åbne her. Her rykker jeg lige lidt frem og tilbage her, for at lave lidt plads til dem inden for vores skærm. Og så lægger jeg den derop, og den derop, og den derop. Det er et layout, jeg godt kan forholde mig til, kan man sige. Det øverste her, det er til vores lag, når vi arbejder i lag, hvor man kan gå ind og navngive alle sine lag og så videre, hvis man har flere lag i en model. Det er meget rart, hvis man skal bygge en model op, at man kan gå ind og arbejde i lag for sig. Dels så bliver det ikke så tungt at arbejde med, men man kan også bedre separere ting, hvis de skal animeres og sådan noget. Status her, det er for status af modellen, man har inde. Lige nu er der ingenting, fordi det er ikke hentet nogen modeller herinde, der. Og så har man numerisk indstilling hernede, som jeg har hentet ind. Og det er til, hvis man skal lave et eller andet, så får man nogle indstillinger på det. Hvis nu jeg for eksempel tager herover og siger box, og så trækker jeg en box, så kan I se, så får jeg en masse indstillinger herover. Jeg kan taste ind og sige, hvor stor skal min box være, og skal den bestå af flere segmenter osv., så kan jeg gå ind og dele den op i det, og så sige, så kan den bestå af forskellige flere sider her og så videre, hvis jeg vil det. Og det er jo en fordel, hvis man skal gå ind og arbejde med noget, når det er. Det skal siges om LightWave, hvis det er. Den er ikke på samme måde det, man kalder non-destructive modeling, som for eksempel 3D Studio Max er. Det vil sige, hvis man går ind og laver noget, og man for eksempel bøjer et objekt eller et eller andet, så kan man ikke bare sige, komme tilbage senere, eller 2 dage efter, når man arbejder med modellen igen, så sige, at jeg vil gerne lige bøje den tilbage, eller et eller andet, hvis man lige kommer til at tænke på, at man vil ændre noget. Så skal man altså have en backup af modellen, hvor den ikke var bøjet, før man gør det. Men det er noget, man kan vende sig til, vil jeg sige. Det har for mig aldrig været det store problem, der. Men jeg kan godt se, at det er smart, at hvis den kunne det, men det er ikke tilfældet, når det er. Men ja. Går man ind her og siger, nu tager vi for eksempel og tegner den her kasse, vi havde før. Så kan jeg så enten bruge alt-tasten her, til lige at trække rundt og se her rundt omkring, hvordan fungerer min model. Jeg kan også bruge vinduet heroppe i hjørnet. De små ikoner her, når det er. Og selvfølgelig zoome ud og ind, når det er. Jeg kan også godt gå ind og vælge, hvis jeg trykker D for display, så kan jeg godt vælge at sige, at jeg vil godt have et andet layout herinde. Så jeg kan sige, at jeg vil have forskellige typer af måder at sætte mit vindue op på. Det kan jeg helt selv styre, når det er. Der er selvfølgelig også en masse andre options i forhold til grafikkort og hvad nu end man har osv. Men det generelt kører det rimelig godt. Jeg vil sige selvfølgelig, at man skal have et grafikkort for at køre LightWave, og det skal helst ikke være sådan noget Intel onboard et eller andet. Det må gerne være et sådan rigtig grafikkort. Sådan noget Nvidia et eller andet, eller A10 eller sådan noget, hvis det er. Det behøver det ikke at være sådan noget af de der quadro-kort og så videre, og FireGL og sådan noget, for at kan køre rimelig godt. Når det er. Men det er klart, jo hurtigere grafikkort du har, jo større modeller kan man ligesom trække mere real time. Når det er. Kigger vi igen på programmet som sådan her, når det er, så kan man også tage ved sit vindue her, og så kan man rykke det rundt og bestemme størrelsen på det hele, hvis man vil det. Nu kan godt være, at den opdaterer det lidt sjovt, fordi jeg optager video imens, men det må man tage med. Det gør den ikke normalt, vil jeg sige. Man har størrelse på sit grid hernede, og zoomer man ind, så kan man se gridstørrelsen hernede, så ændrer den sig. Så skal man ned og modellere et eller andet, der er i millimeter eller centimeter, så kan man godt komme ned og måle rundt og se hernede, hvordan og hvorledes kommer det til at passe, når det er. Programmet er sådan lidt bygget op, at man har en create bar, der ligger alle de der normale ting, man laver. Det vil sige, i primitives, der har man bokser, kasser, kugler, og der er en hel sektion med ekstra ting her, man kan lave, når det er. Så er der en tekstsektion, hvor man kan lave nogle forskellige tekstformer og så videre, og man kan give dybde på tekst og sådan noget. Og nogle punkter, hvor man kan gå ind og arbejde med enkelte punkter, hvis man skal lave nogle punkter. Det kan godt bruge for eksempel, hvis man skal lave en kurve. Så er der nogle polygonværktøjer. En polygon, skal jeg lige sige, hvis ikke man ved det. Det er sådan en flade, for eksempel som den her. Det er en polygon, når det er. Og det er sådan i LightWave, kan jeg lige sige her, det er, at nede i bunden hernede, der har man mode. Hvad for en mode man arbejder i. Det vil sige, hvis jeg gerne vil arbejde med punkter, så kan jeg bare trykke points. Og så er det punkterne, jeg kan gå ind og vælge at flytte rundt på. Hvis jeg vil
arbejde med edges, altså kanter, så kan jeg sige edge. Så kan jeg vælge en kant, og så er det den, jeg arbejder med. Eller jeg kan sige polygon, og så er det helt flader. Og der kan man så vælge imellem, bare ved at trykke space, så skifter den automatisk hernede, hvad for noget arbejder man rundt i. Det er sådan rimelig smart. Og lige ved hånden, kan man sige. Sidst så har vi noget kurveværktøj hernede til at arbejde med kurver og splines og så videre, som det hedder. Det er noget, jeg vil komme ind på senere, hvis det er. Så har man i menu 2, det er modify. Det er alt, hvad det hedder med at flytte og rotere og skalere og sådan nogle ting. De ligger herinde i, når det er. Så er der multiply-menuen. Det er sådan noget med at lave ekstra ting på modellerne. Det kan være hjørner, det kan være afrunde hjørner for eksempel. Det kan være at duplikere dem rundt og så videre. At klone dem og skære i dem og sådan nogle ting. Det ligger herinde. Altid noget. Det kunne for eksempel være, at man godt ville tage, for eksempel hvis nu vi tager den her, og så kører vi lige og laver det, der hedder en bevel her på. Så kan jeg gå op og sige rounder herop, og så kan jeg lave rundhjørner på den, og så kan jeg så bestemme, hvor mange millimeter den skal køre ud. De her rundhjørner her, og så kan jeg bestemme, hvor mange sider den skal bruge på det. Og så har jeg lavet sådan en form her, når det er. Og det kan man så også gå ned og sige hernede for eksempel, hvis man overrundet et hjørne derpå, så kan man også få det, hvis det er. Så, og igen kan I se her, rotere rundt med alt-tasten for eksempel, til at navigere og se modellen fra forskellige vinkler, når det er. Så kommer man over i det, der hedder Construct herovre. Der kommer nogle forskellige ting med at lægge til og trække fra i modellen. Det vil sige, hvis man gerne vil lave nogle flere kanter for eksempel, eller fjerne nogle kanter, fordi der kommer for mange kanter i en model, så kan man gå ind og reducere sådan nogle ting osv. Der kommer også nogle ting, hvor man kan kombinere forskellige modeller. Det vil sige, hvis man for eksempel skal smelte noget sammen, eller skære et hul ud af noget, så kan man gøre det. Det kunne for eksempel være, nu lægger jeg lige et nyt lag herop. Det her bliver vores lag. Og så kan jeg vælge baggrundslag her, og så kan jeg lige lave en disk for eksempel, som går ned igennem her. Så kan jeg fra vores construct menu her, hvis der vælge det her som forgrundslag, og det her som baggrundslag. Så vil det være min kniv nu. Så kan jeg vælge at sige boolean og subtract og OK. Og så har jeg brugt min cylinder, jeg lavet, til at skære et hul ned igennem. For eksempel. Og på den måde fik I så også lige en lille introduktion til lag her. Der er 999 lag eller sådan noget her i. Man kan vælge, der bladrer man nu og sige, nu er der 10. Her, så kan man bladre videre, så fortsætter den. Og i den samme objekt, når det er. Og det her unnamed heroppe, det er det model, man har åbent. Hvis man har flere modeller åbent på samme tid, så vil de så ligge her, så man kan vælge, hvilken man arbejder med. Kommer man så videre, så har man nogle detaljer, hvor man kan gå ind og smelte punkter sammen og polygoner sammen og så videre, og lægge flere detaljer ind i, når det er. Og så kommer man over i mapping, hvor man gælder alt om og kan lægge teksturer på og så videre. Der kan man lave nogle forskellige ting, og hvis man skal lave noget, der hedder UB-maps og så videre, så kan man også arbejde med det herovre. Setup. Det kunne man jo tro, det er til at setup for selve programmet, men det er det ikke. Det er simpelthen til at lave sådan noget som skeletter og så videre. Man kan tegne skeletter og sådan noget op i. Bones, som det hedder, hvis man skal animere en figur og så videre. Der er der forskellige ting herinde, man kan lave, når det er. Man kan også arbejde med at lave noget, der hedder med lys og noget med fiber, hvis man skal lave hår og sådan noget. Og græs og lignende, når det er. Så er der nogle utilities, der ligger lidt ekstra svider, man har. Blandt andet en stak ekstra plugins, hvad der er importer og eksporter og forskellige små features. Der ligger en masse ekstra ting, som kan ligge der. Det er sådan lidt kort om Modeler, når det er. Kigger man på point-statistik herovre, fordi jeg står i point, så kan man sidde og se, hvor mange punkter min model består af nu. Klikker jeg på edges, så får man edge-statistik i stedet for, og klikker man på polygoner, så får man polygonstatistik. Og der kan man så bladre herned og se, hvis man har trekantede polygoner og firekantede polygoner osv., hvor mange har man at være. Det kan også være væsentligt, hvis man skal ind og arbejde med modellerne der. Det er, hvad jeg vil sige om Modeler lige nu, her i introduktionen. Det er bare kort, det ved jeg godt, men man starter et sted. Så
Jeg skifter over til layout herovre. Det ser sådan her ud. Og der har man så en tidslinje, så man kan animere ting i, når der er. Man har item-menuen her. Der stiller man ting og sager for at åbne og lukke scener og hente scener og tilføje lamper, tilføje kameraer og tilføje dynamik. Det vil sige, hvis man skal lave sådan noget som vind og kollektionsobjekter og tyngdekraft og partikler osv., så kan man tilføje det her til scenen, når der er. Man kan gå ind og udskifte objekter osv., hvis du vil. Igen over, ligesom i Modleren, så nummer 2 menu, det er Modify. Det vil sige, hvis man skal ændre noget, skal man flytte noget, skal man rotere noget, skal man ændre størrelse på noget osv., så foregår det her. Når der er. Så har vi igen en setup, og den passer også til layouts, eller til Modlers setup. Det er her, hvor man arbejder med skeletter osv., hvis man skal gå ind og sætte et skelet i en figur, så man kan gå ind og bevæge den. Så det er sådan rimelig ens bygget op i programmet, kan man sige. Så er der noget utilities. Det er lidt ligesom i Modleren. Der er nogle ekstra features, man kan gå ind og kalde. Specielle plugins, det er ikke noget, jeg vil komme ind på nu, men der er nogle forskellige ekstra moduler, man kan hente. Så har man renderpanel. Der kommer alt med at rendere billederne og med at sætte det op. Alt med lyssætning og så videre i forhold til, hvis man skal bruge det, der hedder radiosity og så videre. Der har man nogle render globals. Der kan man stille, hvad skal den rendere? Hvor mange billeder skal den rendere? Hvad opløsning skal den gøre det i? Hvad skal den bruge af forskellige indstillinger og så videre for at rendere det her og så videre. Der er en helt stak indstilling her, som man kan gå ind og se, når det er. Og arbejde med, hvis man skal lave animationer for eksempel. Men nogle af dem skal man også bruge, hvis man bare skal rendere stille billeder selvfølgelig. Det er sådan lidt overallen af det. Layout som standard har et view her, men igen, man kan gå op og se, hvad har man af views. Der ligger en hel stak oven. I kan ikke se dem uden for billedet, men der er top, bottom, back, front, right, left og perspektiv, og light og camera og schematic. Det vil sige, man kan godt sige, jeg vil gerne se mit billede fra, eller min scene fra siden af for eksempel. Så kan jeg sige, jeg vil gerne se den fra højre her. Så kan jeg se her min scene, og jeg kan se lige nu, jeg har en lampe her i, og jeg har et kamera i. Og det view, I så før som er kamera, det er jo så det ser her, når det er. Man kan også vælge at sige, at man vil gerne have et perspektivview i stedet for, så kan man igen se og dreje rundt om modellen og se, hvordan ser det hele ud, hvordan har man placeret modellerne i forhold til hinanden osv. For en ting er med Lightwave, som der ikke er i ret mange andre, det er, at i Lightwave, der er det delt op, sådan at der er modeller for sig, og der er scener for sig. Og scener, det er her, hvor man renderer og animerer ting osv. Men modellerne og scenerne, det er to forskellige ting. Så hvis man har gemt scenen, så er modellen ikke nødvendigvis gemt. Og det skal man altså være opmærksom på. Men i mange tilfælde, hvis man vil lukke programmet, eller man vil load noget nyt, eller så vil man fortælle og spørge, om man vil gemme sine objekter osv. Det betyder også, når man gemmer sine objekter, at de overflader, man sætter, det vil sige farver og tekstur osv., de er altså bundet til objekterne. Så har man gået ind og lavet nogle teksturer, der har man Surface Editor her, hvor man kan lave teksturer på sine modeller. Så er det altså vigtigt, at man husker at gemme sine objekter også. Fordi ellers, hvis man bare gemmer scenen, og så lukker det hele uden at tænke på det, og så næste gang man åbner sin scene, så mangler teksturerne altså på modellerne. Så det skal man være opmærksom på. Men man vil som oftest blive mindet på det, hvis man ikke har gemt sine modeller, når man forsøger at quit og sådan noget, når der er. Der er en menu heroppe i hjørnet i layout, man bruger rigtig meget, når der er. Dels bruger man selvfølgelig file til at åbne og load og så videre, når der er de forskellige ting. Men ellers, Surface Editor bruger man rigtig meget, når man skal ind og lave overflader på og tekstur og så videre. Det vil jeg komme tilbage til i en senere video, hvor løbende vi sådan ligesom vil kigge på, hvordan man kan gøre det. Image Editoren, der kan man gå ind og se lidt om, hvad har man hentet ind af billedteksturer på ens scene, når der er, og de modeller, man har inde. Og man kan gå ind og stille nogle forskellige justeringer på dem og så videre, og man kan lægge nogle forskellige filtre på dem, hvis man vil det. Så har man en graf editor. Den kan man bruge til, hvis man skal gå ind og finjustere nogle animationer og så videre. Det kan være, at der er nogen, der skal have start langsomt, eller de skal lave en blød kurve, eller de skal stoppe bræt op og så videre. Så kan man gå ind og stille sådan nogle ting. Og så har man selvfølgelig renderpanelet her, hvor man skal gå ind og stille de her forskellige, man kan rendere og så videre. Men Lightwave fungerer altså på den måde, hvor at det er separeret en Modler og layout, hvor man har tingene i.
går jeg over her og siger, nu går over i layout her, for eksempel der henter vi lige en model, load object, og så tager vi den her Apache helikopter for eksempel. Så har jeg en helikopter her, jeg har mit kamera, og jeg har min lampe. Og går jeg så ind nu, og så siger, nu vil jeg gerne se fra mit kamera, så kan jeg skifte kamera op, eller jeg kan bruge det numeriske tastatur til at skifte. Det kan skifte mellem alle de her views her, så hvis jeg trykker 6 på det numeriske tastatur, så kommer jeg ind og ser, hvad kameraet ser. Og der kan I se, at min helikopter faktisk vender med måsen til. Jeg kan så vælge at sige, at jeg vil markere helikopteren og vende den rundt, eller jeg kan tage mit kamera og sige, nu er det jeg arbejder med. Og så kan jeg gå i Modify, og der kan du så se, der kan jeg vælge Move. Der står sådan nogle taster ud for her. Det er genvejen det til. Så hvis jeg trykker på T, så får jeg Move, og så kan jeg flytte rundt her. Og så kan jeg trykke på Y, så skifter den til Rotate herovre, kan jeg se, og så kan jeg simpelthen navigere rundt her, indtil jeg har den vinkel, jeg gerne vil have. Og det er så det, jeg ser lige nu. Ligesådan kan jeg kravle ind i min lampe ved at trykke på 5. Så kan jeg se, hvad vinkel er det, min lampe ser fra. Og hvis jeg gerne vil have lampen til at se nogenlunde fra kameras vinkel her, eller lignende, så kan jeg trykke på Light hernede, så er det den, jeg arbejder med. Og så kan jeg navigere over her ved at bruge T og Y. Og sige, så placerer vi lampen der. Så kan jeg gå op i Render og sige Render Frame F9. Puff, og vi har renderet et stykke helikopter. Der er selvfølgelig ikke sat noget op lige nu, andet der er en let tekstur her på. Den tekstur vil I så også se nu. Den ligger inde under Image Editor og hænger camouflage. Og jeg vil kunne se, hvis jeg går ind i Surface Editoren, der ligger Apache, det er modellen, så kan jeg folde ud og sige, hvad overflader er adresseret ind i den. Er forskellige. Og der kan man se de forskellige parametre her, som er ændret. Noget der. Og der kan man se, der er nogle forskellige parametre med værdier. Så har man nogle, der hedder E. Det står for envelope. Det er sådan en kurve, hvor man kan gå ind og ændre nogle parametre over tid. Og så står der T, og T det står for texture map. Det vil sige, hvis man vil gå ind og lægge et billede på, så kan man så se her. Der kan man se, hvordan billedet af camouflagen her er lagt på, for eksempel. Når det er. Men det kommer jeg ind på senere, når det er. Det er bare sådan lige kort introduktion til det, når det er. Der er selvfølgelig ikke noget specielt at se her af en helikopter, for vi har ikke defineret nogen baggrund eller noget som helst. Men i bund og grund, så er det her sådan lidt grundstenen i LightWave, når det er. Så jeg vil vende tilbage med flere tutorials til at starte lidt på at komme ind i og bruge det her program for dem, der måtte have lyst til det.